Ja, det er helt sikkert. Men der er også nogle enkelte, der er sådan ok. Halløjsa. Vi sidder hernede i Ryå. Og der var nogle fester og lejer helt vildt herovre. Vi kan ikke rigtig se, hvad det er for nogen. Om det er arbor eller skalleyngel eller hvad det er. Men de springer i hvert fald. For hele vandet til at boble over det hele. Jeg ved ikke, om man kan få med på video her, hvor der er længere nede, men det er helt pænt. Vi har haft lidt hug for lidt skaller og nogle ting. Og nu har jeg lige hug her. Den ligger bare med en regnorm. Nej, jeg må hellere komme til at fiske igen. Den er lækkert her. Helt sikkert.